Velkommen til Marketimer.dk og til en video om Tesla. Eller om Tesla og de andre biludbydere og at kigge på priser og færre prissætning. Jeg har lavet en, en del Tesla-videoer på det sidste, og jeg skal sige med det samme, det er jo ikke fordi, at jeg er anti-Tesla. Jeg ved godt, at nogen tænker, at jeg er det. Jeg prøver at være forholdsvis objektiv, og det jeg vil prøve at kigge på i dag, det er simple tal. Og jeg skal nok prøve at, at sige, hvad jeg mener, der både er plusser og minuser ved, ved Tesla. Jeg er en stor fan af, at Tesla har gjort elbiler sexet, kan man sige, ude i markedet. Der er slet ingen tvivl om, at uden Tesla, så ville elbiler ikke være, hvor de er i dag. Betyder det, at vi skal købe Tesla til vores portefølje? Jamen, det skal jeg ikke kunne rådgive om. Det skal være jeres fuldstændig eget take. Men der er jo ingen tvivl om, at det at har været Tesla investor, især siden bunden hernede, hvis man var hoppet ind, så har man lavet 80% siden en gang i april. Det, jeg vil prøve at kigge på i dag, det er, om det reelt er, fordi Tesla er øh, blevet meget mere værd, eller om der er nogle andre ting i spil. Jeg kan lige så godt sige med det samme, der er andre ting i spil, øh, og, øh, og den her den stigning her er ikke nødvendigvis holdbar. Men det kommer vi til at kigge på, og, øh, og som sagt, jeg kommer til at give plusser og minuser. Allerførst så lad mig sige, øh, først og fremmest, Tesla, da den var nede øh, tilbage her i... Øh, skal vi se en gang, hvor det henne den, den, den lå og rådet rundt hernede et eller andet sted. Nu kan jeg knap nok huske, hvornår det var. Der var jeg faktisk fan af at købe Tesla. I hvert fald i den forstand, at jeg sagde: Prøv at høre en gang, den er blevet for billig. Det var faktisk helt her tilbage. Jeg synes nok, det ikke var så langt tilbage. Det var i 23 her. Der sagde jeg, at nu er den ved at have nået et sted, hvor de tjener penge. I ved, at jeg har de tre investeringsspørgsmål. Er det en solid aktie, der tjener penge? Er den er korrekt prissat? Og er det nu, man skal ind og købe den? På det her tidspunkt lavede jeg en video, hvor jeg sagde, at i forhold til, at den faktisk tjener penge, og det man regner med, at de kommer til at tjene i fremtiden, så er der formentlig 50-70% upside i den. Det viser at være fuldstændig undervurderet. Den steg med 140%, og siden da er den faldet. Og det vil jeg prøve at kigge på lidt i dag, øh, hvorfor. Men som sagt, allerførst, øh, man kan sagtens finde argumenter for, øh, som der står her, at Tesla still has one massive leg up on every automaker that could keep the EV price war going. Øh, det, der er Teslas fordel lige nu, det er, at de faktisk er dem, der er bedst til at tjene penge på hver enkelt bil. Hvis man kigger på nogle af de andre, alt efter hvilke øh, udgifter man regner med i de her elbiler, så er der jo nogle af de andre, der enten tjener meget lidt per bil eller nogle af dem taber lige frem voldsomt meget per bil, der bliver produceret. Så det er jo fordelen ved Tesla. Problemet for dem er selvfølgelig, at de pt primært har deres elbiler som indtjenings grundlag. Der er flere af de andre koncerner, som har andre indtægtsgrundlag. De sælger for det første batteribiler eller undskyld øh, bensinbiler væk, som de tjener penge på. Men mange af dem har også mange andre grene rundt i deres koncern, som de tjener penge på. Der er Tesla lidt mere øh, begrænset. Jeg ved godt, de producerer batterikapacitet og, og så videre, så videre, men det er jo i princippet ikke dem, der producerer batterierne, de installerer dem og, og, og de har software til dem, men det er det man kalder vaporware, det er Panasonic batterier og så videre. mange af dem som de så får, får pakket sammen. Men det skal ikke, øh, det skal ikke gøre, at vi ikke siger at Tesla har, ikke har nogen fordele, for det har de. De har den fordel, at de kan se, at de faktisk tjener gode penge øh, per bil. En anden ting der taler til Tesla og de andres fordel, det er at markedet for batteridrevne biler i en eller anden grad er voldsomt stigende. Det her, nu kan vi se her, er Kina. BEV, det står for Battery Electrical Vehicle, og det her, det er Plug-in Hybrid, altså når der står PHEV, så er det stadigvæk Electrical Vehicle, men det er altså med de mindre batterier i, som at man kan køre de første 50 eller 70 eller 90 km på et batteri, og så slår den over på benzin. Det er jo der Toyota blandt andet har sagt, jamen vi vil faktisk sætte lidt mere på at in ind indtil videre indtil at teknologien er er blevet lidt mere moden. Men her kan vi se, at vi har Kina, når vi kører over her, og Kina det er altså der samlet batteribils kapacitet. Tesla er jo repræsenteret i Kina lige nu kører der forskellige, kan man sige, 12 krige, eller der, der bliver truet med forskellige tolkrige. EU er ude at sige, at de vil lægge en enorm masse tolv på, på kinesiske biler osv. De kinesiske de kinesiske producenter, de banker fremad. Vi skal man andet have kigget på BUD i dag, som er en af de store, som ligger og kæmper lidt med, med, med Tesla omkring, øh, hvem der skal være de største. Men hvis der begynder at gå handelskrig i den, hvis at USA og Europa, de for alvor begynder at sige, nu lægger vi en masse tolv oven på kinesiske elbiler, så vil Kina formentlig gøre det samme med alt, der kommer fra USA og Europa. Og det vil sige, at den her kæmpe store klump marked vil blandt andet Tesla og selvfølgelig også Ford og GM og hvem pokker der nu end er, dem vil de i store træk blive udelukket fra, og det er altså lige pt. den største klump af biler, elbiler, der bliver solgt i verden. Heroppe der har vi Europa, så kommer USA her, blev stadigvæk solgt omkring 4,8 millioner biler i, i 23 i USA med, med el, hvor at i Kina var det noget i stil med 22 millioner, så det er et, et marked, der er en 4-5 gange større, og så er der resten af verden heroppe. Men det er ingen tvivl om, det er et marked, der stiger eksponentielt. Det, der dog også er mange historier ude om, det er, at det er ikke fordi markedet som sådan er mættet, men der er kommet så mange konkurrenter med så mange attraktive biler, der på forskellige måder konkurrerer med Tesla, at Tesla skal til at komme med et eller andet andet end bare det, at det Og det er jo så det, vi skal snakke om i dag, for der er noget selvkørende biler og, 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 så videre. Hvis vi prøver at kigge på hele den her selvkørende del først, så kan man sige, at den, når vi kommer til den 8. august, mener jeg det er, der har Tesla sådan et, øh, et event, hvor de skal fortælle om det her full self-driving. Og hvis ikke I har fulgt med i den debat, så er det jo debatten om, hvornår kan vi have biler, der bare kan køre os. vi kan jeg kan hoppe i min bil her uden for Viborg, og så vil jeg sige, jeg vil gerne til Syditalien og så på den selvfølgelig, lige vi skal stoppe og, og lade lidt op en gang imellem, så får den selv fragtet mig ned. Jeg skal ikke tænke på noget som helst. Jeg kan sidde og, og spille skak eller læse avisen eller hvad jeg vil, mens min bil den kører mig smertefrit til Tesla. <laughs> ikke til Tesla, til Italien. Og, og, og hvis jeg kører en Tesla og den har full self-driving, så skulle den selv komme til Italien, den by jeg har bestemt, finde en parkeringsplads og åbne døren og sige, så han siger, nu er du fremme. Det er i hvert fald det, som Elon Musk har lovet i en årrække. Tilbage fra omkring 2014 har han lovet, at øh, lige inden for 12 måneder, der har Tesla øh, 100% full self-driving. Det gør, at Elon Musk lige nu er, øh, der er en sag på vej mod ham, formentlig fra børstilsynet i, øh, i USA, øh, som siger, prøv at høre, du har pumpet Tesla-aktien urimeligt meget op, ved at påstå, at I havde full self-driving inden for 12 måneder. Og det har du sagt cirka en gang om året i hele den optur øh, her, blev han ved med at sige, at vi har selv 100% selvkørende biler. Lige om lidt, de kan fragte dig fra en parkeringsplads i den ene ende af USA til en parkeringsplads i den anden ende af USA, og de kan selv stille P-skiven og finde P-pladsen osv. Og det har ganske enkelt været løgn. Spørgsmålet er så, hvad kommer der her den 8. august? Er det her, han skal løfte sløret for et eller andet, som er helt vildt? Mit gæt er nej. Men det er kun et gæt. Og øh, der er nogle af jer, der sidder derude, som er større faner af, af Elon Musk og Tesla end, end jeg er, som siger, at han kommer helt sikkert med noget revolutionerende. Og det må vi håbe for Tesla-investorerne, fordi meget af den her stigning, den kom for det første på baggrund af, at øh, de slog øh, deres, de, de forventninger, man havde til, til, til salget af biler, øh, med omkring øh, var det 4.000 biler eller noget den stil. Man, havde, man var nervøs for, at, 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 at salgstallet og produktionstallet faldt væsentligt mere, men fordi Tesla de har banket øh, deres priser i bund, så slog de faktisk deres salgstal. Vi skal kigge på marginerne lige om lidt, men lad mig lige først tage det her med full self-driving. Til dem af jer, der ikke er inde i det, så kan man kigge på, hvad er full self-driving. Der er en række levels fra level 0 til level 5. Level 0, 1 og 2, det er dem, vi kender i dag. Det er det, hvor der sidder kameraer på bilerne. Og øh, hvis man læser lidt ind, jeg ved godt, det står lidt gnidret her, men der står... You are driving whenever these driver support features are engaged, even if your feet are off the pedals and you're not steering. Det vil sige, til og med level 2, der skal du sidde og være klar til at tage over ved rettet. Du må ikke sidde og læse avisen, du må ikke noget som helst andet. Du kan også sidde og slappe af i skuldrene og måske ikke have fat i rettet, men du skal være klar til at tage over. Når vi når til level 3, så begynder vi at komme derind, hvor det er sådan lidt en glidende overgang, men i store træk, og jeg skal sige, at Mercedes de har faktisk level 3 i dag. Jeg har snakket med et par stykker, der har dem, hvor de siger, jamen når jeg kører i tæt øh, kø køtrafik øh, på Køgebuk motorvejen eller ned igennem Tyskland, jamen så kan jeg slippe rettet og lave alt muligt andet, så længe bilen ikke siger, nu er vi tilbage ved almindelig farm, så nu skal du tage fat, og det vil sige, at man sidder og kigger ud af vinduet, eller sidder og ser film, eller et eller andet så styrer den selv i forhold til den her langsomme trafik, der stille og roligt ruller frem. Så er der level 4 og 5, det er altså der, hvor de siger, these automated driving features will not require you to take over driving. Den ene, det er sådan inden for kontrolleret bytrafik, og den anden, det er øh, mere eller mindre alle steder. Det, der er Teslas problem her, og jeg ved godt, at software formentlig er bedre end alle de andre. De har flere millioner miles i benene har sagt, end de andre, men det er, at de stadigvæk baserer sig på kameraer. Og kameraer har den ulempe, at hvis man fuldstændig skal fjerne rettet fra en bil og bare sige at nu kører bilen selv, så skal man være sikker på, at de kan se trafikken omkring sig. Og indtil videre har Tesla kun sat sig på kameraer. Og det kan være nok så gode kamera, det kan være nok så god software, det er lige meget. Hvis der er toget, hvis morgensolen står lige ind i kameraet, og kameraet ikke kan se noget, så kan man ikke have level 4 og 5. Det er sådan set essensen af det. Nu er der rygter om, at, at Elon Musk og Tesla er begyndt at købe noget af det her LiDAR og radar op, så det er muligvis noget, de vil til at påmontere bilen, Og det kan være, at det er noget af det, de kommer og siger her den 8. august, og så skal det hele nok køre lidt opad. Men deres produktionstal var gode, det gjorde, at aktien steg, det gjorde blandt andet, at der var nogle shortere, der blev klemt, der skulle til at købe aktierne tilbage. så er det jo med shorts. Du sælger en aktie, håber om den vil falde mere, og så kan du købe den tilbage og tjene penge. Men der var nogle af de her shortere, der blev tvunget til at, at få købt deres aktier tilbage, og det har presset prisen op. En anden ting er, hvis man kender lidt til optionsmarkedet, at uh, der er nogen, der har købt nogle far out of the money call optioner, som det hedder, der ligger herude et sted, og det er ved det, man kalder lave delta-niveauer. Det betyder, at de brokers, de market makers, der, der faciliterer den her handel, de ikke behøver have ret mange Tesla-aktier liggende på lager for at kunne styre risikoen hvis, man, hvis det er optioner med det, man hedder en Delta 5, jamen, så skal brokeren og marketmakeren kun ligge med fem aktier ud af, af hver 100 mulige. men når, når aktien pludselig stiger med raketfart, så skal de her broker og marketmaker, så, så, skal de til at købe mange flere aktier hjem for at kunne styre deres risiko. Så shorterne, der bliver klemt, og, og de her call optioner, som, som, bliver tvangsk, altså hvor, hvor brokeren bliver, bliver nødt til at købe en masse aktier, det gør at aktien er blevet presset op. Man kan sige, men er det giver det mening at Tesla stiger med 25-30% på ganske få dage? Der er i hvert fald ikke kommet noget i nyhederne som sådan for alvor skulle retfærdiggøre det her. Så i hvert fald når man kigger på det her, så er Tesla ikke nødvendigvis den der er længst. Faktisk er der i USA taxa-kørsel med dem der hedder Waymo. Der, er lidt, der har været lidt problemer med dem. Der den, der hedder Cruise her. De havde deres taxiservice, som blev sat på pause, fordi der var nogle, nogle uheld. Amazon øh, er angiveligt stadigvæk inde i resen med deres. Apple har lukket deres ned, og øh, Uber endte deres allerede i 2020. Og så er der Tesla, som muligvis kommer med et eller andet nu, som vi ikke helt ved, hvad der er. Mit gæt er, at den 8. august vil Elon fremlægge en plan, der hedder, inden for en eller anden tidsramme regner vi med at være der og der. Og, og, og derfor bliver vi kæmpe store, og vi kommer til at overtage hele verden. Det er i hvert fald, hvis vi, har, hvis vi kigger tilbage på de ting, han har holdt til nu, og vi må bare erkende, at øh, der er lavet lange lister på et sted mellem 150 og 200 punkter, af tekniske feature, Elon Musk har lovet på de her events, som ikke er blevet overholdt, hverken i tid eller i, i hvad de her features de, de reelt kunne. Spørgsmålet er, stoler vi på Elon den her gang? Og der er nogen, der siger, ja, det gør vi, og andre siger, nej, det gør vi ikke. Og det er der, vi kommer til, at køber og sælgere kan komme til at blive noget uenige. Men, jeg håber rigtig, rigtig meget for Tesla-investorerne, at de kommer med noget full self-driving-agtigt. Lige nu, der hedder det sådan i folkemåne FSD, altså full self-driving, når Tesla kører rundt i USA. Men, det er faktisk de er faktisk blevet lovpålagt og skulle kalde det supervised full self-driving, hvilket lyder som, som lidt et paradox, fordi så er det jo ikke full self-driving, når det er supervised, for man skal altså sidde og glo på ret og, og, og ud af vinduet, og være klar til at lynhurtigt tage over, øh, hvis noget er, er ved at gå galt. Men alt det, det bliver hurtigt sådan lidt et religionsspørgsmål. Til dem, der siger, vi stoler 100% på, hvad Elon siger, <coughs> fordi han er mesteren, han ved alt. Der vil jeg godt forholde jer den øh, artikel, der er her fra The Independent, det er fra, det er, er to år gammel, der siger Elon direkte, Tesla is worth basically zero, if it cannot make its cars self-driving. Det vil sige, uanset hvor meget Tesla-fans sidder og siger, jamen der er også batterier, og der er solceller, og øh, vi har flest batterier, og vi har den bedste øh, autopilot, når man kører på motorvejen og, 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 og så videre, til at holde banen og holde afstand til de andre og så videre. Hvis man stoler på, hvad Elon Musk selv siger, og man kan finde det hernede, der er et, der står her, at Musk added that the feature was essential. It's really the difference between Tesla being worth a lot of money or worth basically zero. Så hvis dem er der ikke er så gode ting, så siger han, helt essentielt, så er full self-driving, det er forskel mellem, om Tesla er en masse penge værd, eller de er mere eller mindre nul værd. Det vil sige at hvis vi kigger på det her så øh, er Tesla steget en forfærdelig masse procent nu her, men der er ikke rigtig kommet noget om noget full self driving, men mindre at der er, og så det her det handlet op på øh, insider viden. Det kan man selvfølgelig aldrig helt vide, om der er nogle insider der der har siddet og handlet. Men øh, lige nu koster øh, Tesla lige omkring de 250, og hvis Elon Musk han ikke fremtryller noget virkelig, virkelig imponerende på full self-driving, så må vi faktisk sige, at med Elon Musks egne ord, så er Tesla mere eller mindre værdiløs. Eller i hvert fald kun det samme værd i prissætning som de andre biler. Og lad os prøve at kigge på de andre, fordi jeg har før brugt mig stokskanner her. Spørgsmål nummer et. Er Tesla en god øh, virksomhed, der tjener penge? Ja, det er de. Fin, fin kvalitet. Ingen problemer der. Earnings per share, Okay, der står til at falde i earnings per share i år, men så stige igen næste år osv. Øh, analytikerne de har nedgraderet forventningerne til både omsætning og, og overskud rigtig længe, men de laver faktisk nogle okay afkast på kapitalen. Så der er egentlig ikke noget at, at sige til det. Øh, Tesla er en ganske stabil, udmærket bilfabrikant. Hvis vi går ind i value-grafen, Aller, lad os lige tage først marginerne, fordi for et par år siden, da jeg diskuterede med folk omkring Tesla, så sagde mange af dem, der var Tesla investorer, de sagde, hele forskellen han sagde, nej, det er profitmarginerne. Okay, lad os prøve at kigge på dem. Vi går herned, og så kigger vi på gross margin og operating margin. Der øh, lå Tesla dengang på omkring 25 og 16. De ligger nu på 17,8 og 7,8. Det vil sige, at deres operating margin er mere eller mindre skåret i to. Og det er det, fordi at der er kommet rigtig mange konkurrenter til, som jeg påpeget over for folk for et par år siden, og så sagde, at der vil begynde at vrimle frem med konkurrenter. Og så sagde folk, at det er lige meget for Tesla er uovertruffende. Det kan godt være, at de er, men hvis der er 20 eller 30 eller 50 konkurrenter, der jagter en i vildskab og bider en i haserne hele tiden, bliver man nødt til at presse sine marginer ned. Og det er Tesla blevet nødt til. Så lige nu, last 12 months, der ligger de på 17,8 og 7,8. Ikke dårlige marginer som sådan. Lad os prøve at kigge på BUD, som er den store kinesiske konkurrent her. Hvor ligger de? De ligger på 21 og 6,4. Det vil sige, gross margins are, de er, det er, de bedre end Tesla. Operating margins er en smule ringere, omkring 1-1,5% ringere. Men der er de altså steget fra 35 til 6,4, det vil sige, at de har næsten fordoblet deres operating uh, margins her. Hvad har Tesla gjort i samme periode? De er gået fra 6, så de er de gået op på 18, og så er de røget ned på 7,8, det vil sige, de er faldet. Okay, hvad med Toyota, som er en af dem, som jo også egentlig uh, er uh, i hvert fald på vej ind i gamet, men som har sagt, at vi, vi holder lige lidt igen med de rene elbiler. Uh, hvad med dem? Jamen, de ligger altså pt på 20,8 og 11,9, hvilket er langt, langt over Tesla. Og jeg vil, jeg ved godt meget af det, det er på benzinbiler, på plug-in hybrid osv., det er ikke på rene elbiler, nej. Men uh, operating margins var det, der var argumentet for et par år siden, når folk sagde, Tesla er sublim, de er de bedste til at tjene penge, deres operating margins er bedre. Ja, det var de på det tidspunkt. Det er de bare ikke mere. Så det er rent indtjeningsmæssigt. Hvad så hvis vi kigger på vores valuation graf? Der kan vi se, at Tesla lige nu, hvis vi kigger et til et andet år ud i fremtiden, så har gennemsnitsanalytikeren et eller andet target her omkring 180. Det ved vi ikke rigtigt, om der er rigtigt. Det er tit, de her analytikere de tager fejl på det. Men earnings per share, der plejer de at være sådan nogenlunde skarpe. Og hvis vi går ud fra, at de rammer 3,16 i earnings per share, og de har en, en pris på 180, det er hvad gennemsnitsanalytikeren siger her om, om et til andet år, så vil de altså ende med en price earning på 56. Hvor ligger de nu? De ligger på 58, det vil sige, at de skal holde deres price earning det næste år til halvandet, også selvom det vælter frem med konkurrenter. Hvis de kan gøre det, hvis de kan tjene de her penge og holde en price earning på 56, kommer de til at tabe 29% i værdi. Det kan godt være, at de skal op øh, øh, i price earning, men hvor højt skal de reelt op, før de begynder at give plus, men der skal de op i en price earning på 80. Det kan være, at de reelt skal helt op i en price earning på 100, før vi begynder at sige, okay, nu er det faktisk en fornuftig investering. Øh, kan de nå en price earning på 100? Ja, det kan de godt, hvis der er hypen op omkring dem, og hvis de løser en eller anden øh, vanvittig teknologisk gåde omkring full self-driving, og bliver de førende i hele verden. Men ellers, så tvivler jeg. Og så kan man sige, at en price earning på bare 60, så vil de altså stadigvæk tage penge. Og lad os prøve at kigge på nogle af de andre. BUD, valuation grafen. Prøv lige at kigge på den. Analytikerne tror, at BUD skal op med 17%. Hvis deres target er rigtigt, 292, og de når deres earnings per share target, så vil de blive handlet til en price earning på bare 19, i modsætning til Teslas 56. Lige pt. bliver de handlet på 63, så lad os sige, at BUD bare kan handles til en price earning på, lad os sige, det laveste vi overhovedet har. Her, det er 43. Langt under det Tesla bliver handlet til. Ups, 43. Sådan der. Så skal BUD op med 163 det er ikke fordi, jeg vil anbefale at gå ud og hamstre BUD-aktier som sådan, fordi det er et kinesisk firma, og der er en masse geopolitisk risiko omkring det at investere i kinesiske aktier. Det skal der ingen tvivl være om. Men det er bare for at sige, at rent prissætningsmæssigt, der er BUD væsentligt bedre prissat end Tesla. Lad os prøve at kigge på Toyota. Det er også meget skægt. Valuation her. Analytikeren tænker umiddelbart, at Toyota Motor Company skal op med 15,4% over det næste stykke tid. Det vil svare til en price earning på bare 10,5. Okay, Jamen, det er jo nogenlunde der, hvor de har ligget, og det er der, hvor mange af de andre bilfabrikanter de faktisk ligger. Det er nede omkring 10, 10, 12 stykker, og nogle af dem nede på 8 Lad os sige, at Toyota Motor Company, de bare fordi de kom ud og, satte sig på noget øh, plug-in hybridmarked og nogle forskellige ting, lad os sige, at de bare steg til 20, fordi at BYD og Tesla, de trak hele den der her type marked op, så vil Toyota også have en kæmpe upside. Så min konklusion er ikke nødvendigvis, at Tesla er et dårligt selskab. Min konklusion er rigtig meget, at deres prissætning ikke helt matcher øh, det, som man kan forvente ud, når man kigger på, hvad kommer de til at tjene, og hvilken price earning skal de reelt kunne ligge på. Jeg ved godt, at der er rigtig mange, der siger, jo, jo, han sagde, men du sagde også hernede, at de var for dyrt prissat. Ja, dengang der, var, øh, der var, lå øh, tanke stadigvæk omkring 190, og der lå prisen på 190, så sagde jeg, at det er jo ikke rigtigt det værd, hvis, hvis, man kigger på rent earnings per share, gange forventet price earning, hvor ender vi så henne, så er det ikke rigtigt det værd. Så kan der altid ske det, at der går hype i en aktie. Der er nogle, nogle salgstal, der var bedre. Det pressede en masse shortere til at købe. Det pressede en masse market makers til at købe. Og jeg skal overhovedet ikke sige, om Tesla kan gå i 500 herfra. Det kan være, de kan. Det er udelukkende et spørgsmål om, hvor stor en price earning folk er villige til at betale. Hvis de kommer til at tjene det, som, som vi regner med. Jamen, så er det da bare et spørgsmål om, at investorerne er villige til at betale 159 i price earning, altså betale 159 dollars for hver en dollars overskud, der er i virksomheden. Hvis de er det, så kan Tesla koste 500. Hvis Tesla omvendt skal ned og koste 50 i price earning, så kommer de til at tage penge på aktien. Ikke på virksomheden, fordi den drifter egentlig meget fint, men det eneste vi snakker om her, det er, hvordan er aktien prissat i forhold til de penge, de tjener. Og der må vi bare sige, at Grunden til at Tesla, de slog deres salgstal, det var jo ikke på omsætning, det var på antal biler. Og det er, de nåede mere eller mindre det tal, lige på plus 4.000 biler. Men de biler, de har solgt, har de jo solgt, fordi at de har banket priserne ned nogle steder i verden med en 20-25 procent, hvilket vil sige, at marginerne er væsentligt lavere. Når man kigger på den type biler, Tesla har solgt, så har de primært solgt de biler, som de har tjent mindst på. Så det skal blive spændende at se, når vi kommer her til øvnings her om, hvad bliver det? Det er små 14 dage. Og så især måske til den 8. august. Jeg mener det er den 8. august. I må lige rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg mener det er den 8. i 8., at Elon Musk har den her store Robotaxi-ting-event. Den skal vi selv følge med stor spænding. Og kommer han ud og siger, vi har løst gåden. Vi har level 5 taxier klar de kan være rullet ud på gaden om et halvt år. Vi har millioner og millioner robotaxis. Vi overtager verdens taxakørsel. vi overtager al verdens buskørsel osv. Så, så er jeg sikker på, at den vil kunne handles til price earning på 100, og 200 og 300. For så vil folk elske den, og, der vil virkelig gå hype i den. Kommer han med lidt en lunken omgang den 8. i 8. Hvor han siger, ja, måske om et år, eller to, eller fem, eller, og derudover så rejser vi også til Mars, og, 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 og så videre så øh, tror jeg måske lidt, at investorerne godt kunne gå ud og sige, nej, måske ikke helt Leland, vi stoler ikke helt på den. Og som I ved, han har jo selv sagt det, hvis de ikke har løst øh, problemet med full soft driving og hvis de ikke kan producere biler og taxier, der kan være level 5, der kan køre 100% selv, så er firmaet i store træk nulværd. Det er Elons egne ord, jeg siger det ikke, for jeg aner ikke, om aktien skal op eller ned. Det, her, det er Elons egne ord, og hvis I tror på dem, og han ikke får leveret fuld self-driving, så må vi gå ud fra, at Elon har ret, og at firmaet måske ikke skal koste nul, men i hvert fald skal koste væsentligt mindre, end den gør i dag. Så hvor skal Tesla hen? Det vil jeg lade jer fuldstændig bestemme. Lad nu være med i kommentarerne, og komme med alle mulige svinske ting med, at jamen du forstår heller ikke Tesla, og Tesla er meget mere end bilfabrikant osv. Kære venner, jeg forholder mig til det, Elon Musk siger. Hvis ikke de har full self-driving, så er firmaet ikke en skygge værd af det, de er i dag. Så er de næsten nul værd, eller i hvert fald langt, langt mindre. Så lad være med at skælde ud på mig. Hvis I skal ud på nogen, så skal ud på Elon. For det er ham, der siger, at pyt med solceller, pyt med batteriteknologi, pyt med gigafactories, pyt med øh, charging stations, pyt med alt muligt andet. Uden full self-driving, siger Elon, er Tesla nul værd. Jeg tror ikke, Tesla er nul værd. Men den er i hvert fald ikke det værd, den koster i dag, hvis ikke de har full self-driving. Det må være konklusionen, hvis man stoler på Elon Musk. Det var alt for nu. Jeg beklager, at det blev en lidt lang video. Der var mange ting omkring øh, Tesla og marginer og full self-driving, som vi lige skulle have pakket lidt ud her. I er velkommen til at komme med kommentarer, men gør dem venligst faktuelle. Og lad være med at sige, Hans Henrik, du har fuldstændig fejl fat i full self-driving. Jeg forholder mig bare til definitionerne på full self-driving og hvad Tesla er godkendt til at kunne i dag. Jeg håber for dem af jer, der er i Tesla-aktier, at de stiger til 500. Jeg har ikke selv Tesla-aktier, og jeg kommer heller ikke til at købe dem, før de bliver prissat lidt bedre. Det var alt for nu. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. Vi snakkes ved.